Herfølge skal på landkortet, men ikke fordi en stævnsvej den skal pløje igennem Herfølge, hverken her på Holmebækvej eller nord om Herfølge. Jeg forstår så udmærket de frustrationer og bange anelser, man kan have som lokal beboer her i området og kommende beboere. Vejdirektoratet har tidligere vurderet linjeføringerne her på Holmebækvej og op i den nordlige ende af Herfølge, og ingen af de løsninger er blevet fundet egnet. Min oplevelse er, at ved at genopleve, hvad der var dødt, skabes der tvivl og bekymringer hos mange. Når der nu er en vejføring, der uden udfordringer er mulig, så tror jeg på den løsning. Lad os samle os om det i Køge Byråd. Som byrådsmedlem i Køge arbejder jeg for en statsvej, som ikke skal pløje igennem Herfølge, hverken her på Holmebækvej eller nord om Herfølge. Del og like gerne mit opslag, hvis du er enig. Tak for ordet og god dag.